Det var en fængselscelle, som denne Hvidsten-gruppen sad i, da de i marts 1944 blev arresteret. Og døren er uden håndtag. I fængselscellen venter man. Venter på, der kommer mad og vand. Venter på at blive vasket. Venter på gårdturen. Venter på post. Venter på forhørene hos Gestapo. Venter på at blive dømt. Fra en celle som denne blev Hvidsten-gruppen overflyttet til Horserød og Vesterfængsel. 8 af medlemmerne blev dømt til døden den 26. juni 1944. Henrettelsen fandt sted 3 dage senere.